Hvis man går med det samme tøj hele tiden, det bliver man jo også lidt træt af. Jeg synes, der er vildt mange i min omgangskreds, der gør brug af genbrug. Der er mange, der bor i København, der kommer fra provinsbyerne, som så ligesom tager hjem, og så tager de lige en tur forbi Kirkens Korshær eller Røde Kors. Og der er altså bare nogle fede ting. Nogle mega fede boots, eller tasker, eller gamle skjorter, man kan sy om. Det er selvfølgelig også, man kan også upcycle en masse ting. Måske noget, der er hullet, eller noget, der er misfaret. Sæt det under en symaskine, og så har man en ny trøje. Sådan noget, der er nogle fede ting fra den gang, som der bare ikke bliver produceret mere. Det er ikke det samme som sådan lidt en udvasket trøje, der koster 5 kroner i en genbrug. Jeg hedder Joris, jeg er 22 år, og jeg er genbrugsfanatiker.